Er du klar til at gå på opdagelse under overfladen? Er du klar til at udforske havets hemmeligheder? Så sæt dig godt til rette. Find din indre havnørd og bliv bidt af havet med Biokim. Kryber hummeren ud af sin hule, hvis den bliver fristet med en lille bid mad. Ser du fladfisken på bunden sig skjule, under sand og sten, der er den så glad. Er en dragefisk en ægte drage, og er piratfisken en rigtig pirat? Er der nogen fisk, som skifter farve? Det ved Biokim, og han er parat. For han er bidt, bidt af havet. Han dykker ned i havets mystik. For jeg er bidt, bidt af havet. Af koraller, sild og hajers fysik. Og er du bidt, bidt af havet? Og vil du vide mere om havets dyr? Så er vi bidt, bidt af havet, og tager med Biokim på eventyr. Tag med Biokim på eventyr. Bidt af havet med Biokim. Hej alle sammen, og velkommen til Bidt af Havet. Jeg er lige i gang med at lave sådan en papirsflyver piratfisk. Og det er fordi, at i dag, der skal det handle om piratfisk. Og det er en meget speciel fisk i forhold til alt andet, vi overhovedet har snakket om. Fordi piratfisken, den lever nemlig i ferskvand og ikke i saltvand. Men hvordan ser sådan en piratfisk egentlig ud? Prøv lige at følge med herovre på tavlen, så kan vi lige kigge på den og se på nogle kendetegn. Kom med. Her har jeg tegnet en piratfisk. Og jeg har faktisk tegnet to, fordi piratfisken, det er en stimefisk. Og de kan godt lide at være mange sammen, for det giver dem en lidt bedre beskyttelse. Og piratfisken, den kan man især kende på, og den er især kendt for at have mega skarpe tænder. Man kan ikke se tænder, når den svømmer rundt, men man kan fornemme, at den har et ret kraftigt bid, fordi dens kæber, de er ret store og voldsomme i forhold til fiskens ellers størrelse. Og så lever den som sagt i ferskvand. Og lige herover der har jeg tegnet Sydamerika. Og Sydamerika har Amazonfloden, som fylder rigtig meget. Så de lever faktisk i sådan det her område i Sydamerika. Og kan altså ikke tåle at komme ud i saltvand. Hvilket alle de andre fisk, vi har snakket om, de kan. Og den her piratfisk, den kan man kende på, at den faktisk er rimelig rød hernede for bunden. Og så har den en masse, hvis solen den skinner på den, så har den en masse flotte, glinsende prikker. Men det er altså sådan piratfisken, den ser ud. Og nu skal vi over, så skal vi kigge lidt tættere på dens rigtig, rigtig skarpe tænder. Fordi piratfisken, den har virkelig skarpe tænder. Og jeg har faktisk taget en ægte død piratfisk med, som vi lige skal kigge lidt tættere på. Den kommer her. Se, jeg har en ægte piratfisk her, som jeg har fundet nede i fryseren. Den har været frosset ned i nogle år. Og her der kan man virkelig se, hvordan den ser ud, men også specielt dens mund og dens barber skarpe tænder. Fordi at det er jo form og funktion. De her tænder, de er simpelthen lavet til at bide små lunser, kød eller små finner af andre fisk, som er deres yndlingsspise. Og det går afsindigt hurtigt, når de angriber. Og de skal egentlig, normalt så har man jo hørt historier om, at de bare en hel stime, den kan spise et kæmpe bytte. Men normalt så spiser de her faktisk individuelt. Så når den her fisk, den er blevet sulten, så kan den lige for en forbipasserende fisk, der kan den lige svømme hurtigt hen. Haps! Og så bide et lille stykke af en intetanende fisks finne eller sådan noget, og den vil bare svømme videre. Og hvis vi kigger på tænderne sådan close up, så kan man virkelig se, at de er syle spidse, de her tænder. Og de her tænder sidder altså også på nogle kæbemuskler, som er virkelig kraftfulde. Så det gør den altså til en
en ekstremt stærk bid, den her piratfisk den har. Så piratfisken, det er altså en ferskvandsfisk, der lever i Sydamerikas Amazon-flod ude i junglen. Og det er et ret vildt sted at leve, fordi at nogle gange så stiger vandet i Amazon-floden, og så stiger hele piratfiskens leveområde, det stiger til en flod, der er på størrelse med England. Og modsat i tørkeperioden, så falder vandstanden igen, sådan så de her piratfisk, de godt kan blive lukket inde i ret små områder, fordi vandstanden den er så forskellig. Og når de bliver lukket inde i de her små områder, så kan det blive ret svært for piratfisken at finde mad. Og vi har jo lige hørt, at piratfisken den lever af alt muligt forskelligt, og faktisk også ådselæder og kan spise alle mulige forskellige ting. Men hvis den bliver presset og lukket ind og ikke rigtig kan finde noget mad, så kan de faktisk godt gå hen og blive ret aggressive. Og det er også derfor, at de måske har fået det her lidt vilde rygte som et monster dræber. Og det kan faktisk resultere i, at de godt kan spise hinanden. Hvis der nu er en syg fisk, så kan de godt være kannibaler og spise hinandens slægtninge. Og det er også derfor, man har hørt historier om, at de kan spise et kæmpestort pattedyr og gnave det helt ind til benet på få minutter. Og det kan jo være, fordi de netop har været rigtig sultne og rigtig pressede. Men normalvis er piratfisken en fredelig fisk, som har en ret aggressiv måde at spise på. Og så er der også en stimefisk. Som jeg sagde, så lever de flere sammen. Og jeg har lige en opgave til jer. Prøv lige at se, hvor mange stime, eller hvor mange piratfisk, I kan tælle på det her billede. Det kommer her. Det er godt nok svært, når der er så mange stimefisk. Det er godt nok svært. 16. 17. Ja, jeg får altså 17 fisk. Super godt, hvor er I gode. Det var fuldstændig korrekt. Den sidste ting, vi skal have afklaret med de her piratfisk, det er jo de her rygter og myter, der er om piratfisk. Og det startede med, mener man nok, for cirka 100 år siden, da USA's præsident Theodore Roosevelt, han var i Sydamerika og nede og skulle se på det her Amazon-område. Og der var der nogen dernede, som jo ville vise ham de her helt vilde fisk, så de havde taget nogle piratfisk og lukket dem inde i sådan en lille sø. Og så havde de sultet dem, sådan så da USA's præsident, han fik dem set og så dem spise, der var de hundesultne. Og derfor så spiste de rigtig voldsomt et stort byttedyr, som de havde fået at spise. Og så skrev USA's præsident, han skrev jo, hvor vilde og aggressive fisk de her de var, skrev han hjem til USA. Og så troede man siden dengang, at piratfisk, det var nogle helt vildt aggressive og farlige dyr. Og rygtet siger jo også, at de faktisk også spiser mennesker. Men der er ingen, nul, hvad hedder det, historier og officielle meldinger om, at en piratfisk skulle spise et menneske. Faktisk så tror jeg, at hvis der faldt et menneske i vandet nede ved vores piratfisk, så tror jeg, at piratfiskene ville blive rigtig bange og måske hoppe op af bassinet, fordi de ville blive så skrækslagne. Men altså, igen, det er jo aggressive dyr, og hvis de er sultne, så kan de altså godt spise større byttedyr, og det går ret hurtigt. Men normalvis, så det de elsker allermest, det er finnerne på andre fisk, altså, og så svømmer de rundt, og så svømmer de lynhurtigt hen, og tager en lille bid af en anden fisks finne. Og det kommer den her fisk, der lige er blevet spist, og den kommer den slet ikke til at opdage, fordi det simpelthen går så hurtigt, og tænderne de er så knivskarpe. Så var der også en anden, det der med, om de er kannibaler. Og som sagt, så kan de faktisk godt i pressede situationer spise hinanden. Så de er ådsledere, de er også kannibaler. Og ja, de spiser også planter nogle gange, så de kan spise næsten hvad som helst. Men nu har vi snakket lidt om de her piratfisk, men jeg synes også, vi skal se, om vi kan se blive fodret. Så skal vi ikke prøve at se, om vi kan finde dyrepasserne, og så se, om vi kan få dem med hjem, eller med ned og fodre dem. Det synes jeg kunne være lidt spændende. Så kom med, så prøver vi se, om vi kan finde dem.
Og nu er jeg så endnu en gang kommet ned i karantænet og har fundet Amanda, som er ved at lave nogle fisk. Og Amanda, hvad er det for nogle fisk, du er ved at forberede mad til lige nu? Jamen, det er til vores farlige fisk, og deriblandt er det jo piratfiskene. Og jeg har forberedt noget krill her. Vi starter altid lige ud med at give dem lidt krill for lige at vække deres appetit. Men også fordi, at krillene de giver faktisk den her røde farvestof, så de kan få den her rigtig flotte røde bu. Og så er det også en god variation i deres foder. Men de er egentlig fiskespisere, og så i dagens anledning, så har vi taget store stykker med, og så tænker jeg, at vi skal lige prøve at se, hvordan de reagerer på det. Okay, så fiskene de spiser, de primært fiskespisere, men får også lidt andet varieret kost. Jeg har også tænkt på, hvordan fodrer I så egentlig de her piratfisk? Fordi man har vel ikke fingrene nede i vandet? Nej, det har vi ikke. Piratfisk kan godt komme med lidt forskellige reaktioner, alt efter hvor sultne de er. Og vi har de her to metoder, hvor vi kaster lidt mindre stykker ned. Og det har vi set, det har rigtig god effekt, så jeg har også lavet en rigtig stor portion af det, hvis de nu overhovedet ikke har lyst til de her store stykker. Men de store stykker kan man også få ned, og så kan man virkelig se den her adfærd, hvor de steamer omkring et stort stykke, og de bare kan pille det helt ned til benene. Men vi kan jo ikke love noget. Er det noget, vi skal gå ned og prøve at kigge på? Det synes jeg helt bestemt. Mega fedt. Yes. Lad os skynde os afsted. Det var altså noget af et eddegilde, vi lige har været udsat for her. Først så blev piratfiskene fodret med noget krill, som blandt andet er med til at give dem den der røde farve, de har på undersiden. Og så vi altså, hvordan at piratstimen den spiste de her makrelfisk helt vildt hurtigt. Og ja, det er jo altså ret imponerende, at de stimer kan angribe så hurtigt og gå direkte hen og ramme makrellen og ikke spise hinanden, når det går så stærkt. Det så helt vildt ud. Piratfiskene, de hedder jo på det oprindelige sydamerikanske indianerfolks sprog, der hedder de piranhaer. Og piranhaer, de refererer faktisk til ordet saks. Og det er jo også fordi, at de her skarpe tænder, savtakkede tænder, de faktisk kan bruges som en saks. Det har indianerfolket faktisk gjort i sin tid. Grunden til, at de så hedder piratfisk på dansk, det ved jeg ikke, men det kan jo være, at piratfisk det minder ret meget om piranha, og så refererer det nok også meget godt til den rimelig aggressive måde, de har at angribe et fuldstændig ufarligt bytte. Men det synes jeg var ret vildt at se det her. Så nu har de fået noget at spise, nu synes jeg, vi skal gå tilbage til stationen og kigge på, hvad det er, vi har lært i dag. Kom. Så er vi tilbage. Og det vi har lært om piratfiskene i dag, det er, at de for det første er ferskvandsfisk. Det vil sige, at de lever ikke i havet. De lever i Sydamerikas Amazonflod. Så har vi lært, at det faktisk er en stimefisk, så de lever mange individer samlet. Og så har vi lært, at piratfisk det ikke er menneskeædende dræbermaskiner. Til gengæld så er det en almindelig fisk, som har en meget aggressiv måde at spise deres føde på. Og de spiser primært fisk, som vi også så lige hernede ved fodringen, men spiser egentlig også alt muligt andet, som kommer forbi dernede. Men nu tror jeg, at jeg skal prøve at teste mine piratfiske papirsflyver her. Og indtil vi ses igen, så må I bare have det rigtig godt. Hej hej! Nu skal vi se her. For han er dybt af havet. Han dykker ned i havets mystik. For jeg er
Randers, sild og hajers musik.